Oh, good morning, my son family. Vi skal op på skole nu. Klokken er 20:08. Så vi er op klokken 8 til sammensværing. Den sidste er en af de sidste rigtige timer, inden vi har ferie. Så nu skal vi lige op og hygge. Skal vi sætte noget æbleskiver, og så skal vi snakke med lidt serious business med nogle studiegrupper og nogle skille ting. Det bliver spændende at se, om man stadigvæk kvalificerer til at være med i den, man er med i. Oh shit boss. Jeg er lige kommet hjem. Jeg troede lige kunne nå at fange Nina, inden vi skulle ned og snakke med jer nede ved rejsebureauet. Og det er her, skal jeg fortælle jer om. Oh my god, man. Vi snakkes lige senere. Den. Den der. Det kom tanke om, det er den der, jeg gerne vil have. Nå, er det det? Prøv at se dem her. Prøv at åbne dem. Det er åbent 13. Jeg har ikke engang. Det er jo længe siden, jeg har åbnet det her. De spørger altid. De spørger, når jeg streamer sådan. Hvad, siden du går op med din lakridskalender, har du spist det hele? Det er simpelthen, jeg har lige fået cocaine her. Raw licorice powder. Prøv at se, hvor flotte de her. Ja. Yes. Simpelthen gold. Smag. Altså, i din mund. Nå, no, ikke kæmmer. Vil du ikke prøve om den der, fordi der er nogen, jeg rigtig gerne vil have i. Om lige 14. Jeg elsker den her, og der er så lidt til de jæder på. Det gør jeg ikke. Og rigtig. Og det kan jeg slet ikke lide. Den er lidt dårlig med at åbne her. De holder jo ikke det her. Nej. Hvad gør han her? Det er godt, hvad det er meningen. Nå, hvor er det. Er det natten, du gerne vil have? Mhm. Ved du, jeg fandt i min pung her i dag, Nina. Nej. Jeg fandt kaffebonger, eller kaffebilletter, som jeg havde fundet en gang, jeg var i byen. Op til Via. Så det ville vi kunne få gratis kaffe, alle drenge i dag. Var det ikke... Nå, jeg skulle sige, var det ikke dem, du tog her til morgen? Jo, men det var dem, jeg har fundet i byen engang. Er du fundet i byen? Jeg har fundet med byen engang. Jeg tror, du var lige til her. Oh my god. Det er næsten de samme farve som min mund. Nå, babe. Mabbe! Har du ondt i kroppen? Bare i min læg. Oh my god. Nina? Ja? Der er 2 dage til, at vi finder ud af, om vi vinder. Men for først har han 24 jo. Nå. Okay, så Kilroy. Okay, man. Nina og jeg, vi var nede og snakke nede med Jysk Rejsebyrå omkring, hvad fanden vi skal gøre med vores Kina-tur, for at ligesom finde ud af, hvad det koster sådan helt reelt, og hvad vi gerne vil, og alle sådan nogle ting. Og der fik vi virkelig nogle pro-tips til, sådan, hvad er egentlig... Altså, hvad er hensigten? Hvor er det, vi skal hen? Hvad er whatever? Alt sådan noget. Altså, det var meget godt, ikke? Men det blev også bare lige realistisk om, hvor mange penge det så lige koster. Ja, det ved jeg ikke helt, det gør. Man skal jo bare have det der med, at når man bestiller gennem rejsebureau, så koster det jo mere, end hvis man selv gør det. Så det er jo det, vi lige sådan skal... Det skal vi lige finde ud af, om vi sådan selv skal planlægge det, egentlig. Eller om vi sådan skal købe det af dem. Fordi det er klart, når du køber det for dem, så går det selvfølgelig... Altså, så bliver tingene jo klaret for dig. Men altså det er jo vel lige sætte sig ind i det jo. Det kan bare lige. Der går jo ind ikke ret længe før, de der julekugler her, Nina, de skal ned, jo. Det synes jeg ikke er sjovt, du siger. Men seriøst, december måned, den er gået så hurtigt. Ja, alt med jul. Jeg kommer også til at tænke, skal jeg tage det ned i morgen, når jeg tager hjem fredag? Nej, det skal hænge, når vi kommer op igen. Okay, godt. Ej, så. Nu skal det ikke være... Nu skal det heller ikke godt, være helt sådan. Godt så, fordi jeg var nemlig lige ved at blive bange for det. Kasper fra Samfundsfag, ikke? Han er jo sådan virkelig... Jeg tror, at Kasper han hygger juler mere, end jeg gør. Eller mere, end du gør, hedder det. Er det rigtigt? Ja, han har jo sgu bagt alt muligt, og haft lille juletræ i lejligheden, og han kører bare. Det er mega nice. Ja. Det er jeg fan af. Han er den med julefan. Hvad siger du? Se, nu har han lyst til at gøre det igen nu. Jeg skal være lidt mere entusiastisk. Ja, prøv lige, jeg kan næsten... Som du lige sagde til mig. Jeg kan ikke få armene ned lige nu. Prøv at se. Du må også lade være med at få noget at spise, jo. Jamen, jeg vil gerne have noget at spise, jo. Det er jo det, der ligesom ligger i det. Hvad skal jeg gøre? Jeg er klar på at gøre hvad som helst. Åh! Hvad er det for nogle rolls? Er det dem her, du plejer at købe? De er til den julefor, jeg skal til i morgen. Nå. Du skal snitte... Kylling og... Porre. Og godt. Det gør jeg. Og vi skal have tærte, ja. Hvordan har du det med tærte? Hvordan har du det med tærte? Ja. Har det faktisk meget godt med tærte. Det er noget, vi får ret tit, faktisk. For at ikke spørge om det. Det er også en god måde at tømme køleskabet. Det er det også. Ja, det er rigtigt. Vi har faktisk ret meget... Grøntsager. Taget i betragtning af, at vi ikke rigtig har lavet store handle, så har vi faktisk ufattelig meget inde i køleren. Cola Zero.
Er det ikke det her, man kalder, det er din egen skyld, Anders? På dansk side har vi jo altid synes, at bankerne... Hvad er min egen skyld? Ja, det er min egen skyld, det her. Jeg kommer ind så sent. Nå, men det er en lidt min toppe, der. Guacamole. Coke! Oh, can we use slice a bit of pie for me? Ej, jeg nåede ikke lige at få det sidste ordnet, men nu hænger det bare. Der er som regel 2 dage eller 3 dage for os at få vasket alt tøjet, fordi så glemmer vi det, at det er hernede og sådan noget der, og ja, det er en fucked up ting. Men anden ting, jeg lige vil sige hurtigt, hold kæft for, det er nogle fede spørgsmål, I kom med. Der er både højt og lavt. Der er, om vi har lyst til at tage hash eller spise lort. Helt op til, hvad Ulrik Bæks teori omkring det senmoderne samfund, altså det er et vidt spænd, og bare fortsætte med det, altså. Vi ved med at give den gas med at lave en variation af spørgsmål. Det er sgu lige meget. Det behøver ikke altid at være sådan højt flyvende bullshit. Det må også gerne bare være sådan straight up. Hvem vil I helst bange? Miley Cyrus? Angelina Jolie? Eller Helle Thorning? Altså sådan noget kan det også være, jo. Rolig til jer. Alle sammen. Alle jeres skyder, Kevin. Women, get the fuck out. Get the fuck down. Den skal ind. Den skal ud. Ja, lige præcis. Så. Mulighed. Ja! Mulighed. Nej! Hvad er det godt, vi tager på? 5 års tread lightly. Attack fiercely. Nike. Shut, kan I bare de der børne i det på det, kom her. Kom så, lille bitch. Kom så væk. Jeg ved ikke, hvad. Det er efter, går ind og udfordrer. Yeah! Og den sniger sig ind. Det er ren fisse. Hun kom lige til at hive den ind også, målmanden. Ja. Du burde lige give en mere. Hvor er det godt reddet, det der, mand. Kæft, det er godt reddet. Vi har bolden. 50 sekunder tilbage, 2-0 til Pyr. Fisse! Pus. De går i semifinalen. Vi har set til Tyskland, hvor vi er blandt verdens fire. Okay, boys and girls. Jeg ved ikke, hvad fanden der er sket her til aften. Jeg har ligget på sofaen. Det er 2 aftener i træk nu. Jeg har set Sex and the City sammen med dig, Nina. Det er crazy shit. Nå. Anyways. Klokken er her lidt. Fri morgen. Skal lave lidt homeworks. Eller skal jeg? Jeg skal vel lave lidt. Eller skal jeg bare hygge mig? Og så er der sådan der julehygge over på skolen igen. Og så skal vi hjem til Varde og fejre jul. Oh my god, no, bros, vi ses i morgen. Kan I have det lækkert, tak fordi I så med på så vlog. My internet family. Du er lige 5 år ældre. Det er sådan noget Martin han går med. Nå, det er lige meget nok til mig. Det er lidt for kraftigt, men det er tredje gang han er ude af at tage den. Jeg har jobbet, der står der. Dem der? Det er jo sådan en, det er sådan lidt sådan en JC-sko.